Hej og velkommen til NB News. I dag har vi besøg af NB. Ja, mange tak fordi jeg måtte være med. Hvad står NP for? Jamen, NP står faktisk for mit efternavn, fordi jeg hedder jo ikke NP. Jeg hedder Julie Nautrup Petersen. Men det er fordi, der er rigtig mange Julier i den her klasse. Ja. Hvad får du med i madpakkerne? Jeg får, fordi jeg kan ikke lide kød, så jeg får ikke noget kød med desværre. Men jeg får pestomadder, og så får jeg tomater, jeg kan putte ovenpå, og så får jeg fine stænger og noget gulerod og noget agurk. Og nogle gange sådan nogle mariekiks. Hvad skal der være i din madpakke, før du vil spise det? Jeg kan rigtig godt lide pesto, og det tror jeg, de fleste ved. Og så kan jeg godt lide pasta, og så sådan bare juice eller sådan nogle hyggesnacks. Ikke for meget mad i. Hvad er din yndlingsmad? Min yndlingsmad, det må nok være kartofler i ovnen med bearnaisesauce. Det smager godt. Ja, det gør det. Ja. Så, hvad synes du om emnet? Jeres emne? Ja. Ja, det synes jeg faktisk. Jeg synes, det er rigtig spændende, fordi man kan også vise en masse idéer med mad og så videre. Så jeg er faktisk ikke misundelig, men jeg synes, det er et rigtig godt emne. Og det lyder spændende. Kan du hurtigt lige kort fortælle om jeres emne? Ja, men jeg er i gruppe med en, der hedder Ida og Jasmin. Jeg tror, I har set Jasmin. Ja, det har. Men det handler om psykiske lidelser, og hvor jeg har om angst, Jasmin har om tvangstanker, og Ida har om fobier, så det er sådan meget med psykiske lidelser. Ja. Okay. Så den ser vist også til at være mange, så vi må hen og takke. Tak fordi jeg måtte være med. Det var sådan lidt.